Mr. Paul Watson, do you look okay? Det er basically det, du siger. Lad os sgu ned, så lad os sgu ned, så den ikke... Free Paul! Sådan ikke virker. Sådan der. Så må du råbe med ind. Free Paul Watson! Free Paul Watson! Free Paul Watson! Free Paul Watson! Prøv lige at ellers så kommer jeg til at stå dernede. Jeg må heller ikke bruge megafonen. Jamen ellers så kommer jeg til at stå dernede. Så jeg må ikke råbe, jeg må ikke bruge megafonen. Jeg må ikke råbe, jeg må ikke demonstrere, det er det, du siger. Det må du gerne. Du må tage stille og rulle. Jeg må tage stille og rulle, jeg må ikke råbe under en protest. Hvilken lov har vi? Forskel, hvilken lov har vi? Det er politiloven. Du er ikke. Ja, du er politiloven. Jeg har været til at demonstrere. Hvis du ikke forstår det, så tager den der fra dig, så bliver det opgiftet. Jeg har været til at demonstrere, at der er grundloven. Politiloven, sagde grundloven. Hvad er øverst? Politiloven eller grundloven? Jeg har ikke noget med det. Nej, jo, det har noget med mine rettigheder. Ret til at demonstrere.